Men vi er klar til at snakke sammen. Jeg tror, vi begge to er klar til at øge dialogen og række ud, og dermed også snakke om de ting, der samler os i den verden, vi lever i. Vi vil ikke være danskere, vi vil ikke være amerikanere, vi vil selvfølgelig være grønlændere. Og selvfølgelig er det den grønlandske folk, som bestemmer deres fremtid. Det tror jeg, der er en fælles forståelse for. Og at bygge frem til det, er også det, som alle burde have respekt for. Og selvfølgelig er der mange ting, som der foregår i verden. Det er en foranderlig verden. For 3-4 år siden har vi nok ikke troet, at vi var her. Og de problemstillinger, vi har i dag, ikke var gældende. Greenland for national security purposes. I've been told that for a long time, long before I even ran. I mean, people have been talking about it for a long time. You have approximately 45,000 people there. People really don't even know if Denmark has any legal right to it. But if they do, they should give it up because we need it for national security. I think they've come. If Denmark wants to get to a conclusion, but nobody knows if they even have any right, title, or interest. The people are going to probably vote for independence or to come into the United States. But if they did do that, then I would tariff Denmark at a very high level. Kan man sige nogle konkrete ting før at den president-elect også er siddende præsident, så vi er i gang med forskellige overvejelser om, hvordan vi kan intensivere samarbejdet med amerikanerne, hvad vi altid gerne vil. Men jeg tror, det konkrete udkomme, det kommer på den anden tidspunkt, eller på den anden side 20. januar.